Det vigtige for mig, det er at give noget videre. Altså give videre det, jeg har lært. At de har en reel chance, hvis de efter deres gymnasie tænker, at de skal den professionelle vej. At de skal søge en professionel uddannelse. Vi laver sådan grundtræning. Vi lærer forskellige skuespilmetoder, og vi laver forestillinger.